Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi normalt Battle Royale. Vi laver en challenge. Vi må kun bruge et våben. Ligesom når vi tager et våben op, må vi ikke bruge flere våben. Eller tage flere våben. Vi må gerne droppe våben, men det er det eneste våben vi må bruge. Så ses ind i gamet. Nu er vi inde i gamet, og jeg har tænkt mig at lande lige her. Og slet ikke... Nej, ikke noget. Jeg har prøvet den her video den her challenge mange gange, men det var fordi min mikrofon er drillet, så den her gang, der håber jeg virkelig, at det virker. Ikke dig, mig, mig! Oh my god! Jeg må ikke tage noget våben. Sniper, I don't know. Sniper, tror jeg. Oh my god, gå ud af min lobby, synes. Jeg glæder mig til, at vi og håber, at vi kan komme ud af en rolle. Det er Peter måske. Jeg har virkelig brug for en andet sigte på ham. Vi ses, når vi er tæt på Peter. Nu er vi snart ved Peter. Og der er lige folk, der skyder herovre, så dem skal vi lige have dræbt. Og 200. Nå, nej. Okay. Peek, bro. Peek! Så du tør ikke at peek. Nej, vi skal også bare ned til. Der kom, han er jo gerne på stedet. Han er bange. En sniper. No way, nu står til sniper only. No way, det er faktisk godt. No way, det er faktisk lade det her gøre. No way, jeg lader det her gøre ske. Lad det her ske det her. Nu lader jeg ham helt op. Du flytter op til mere, nu pusher jeg dig. Hallo, jeg pusher dig. Jeg pusher dig. En bil. Kom her. Så validerer. Lige dæk. Så snipe dig. Snipe. 200, 180. Oh my god. Oh my god, der er et liv. Der, så dræbte jeg ham lige. Den stopper lige med rekord, det kan jeg desværre ikke gøre for. Men vi fik ham lige. Og nu er den i gang med rekord. Og nu er vi på vej mod Snooty Steps. Så vi håber, vi kan få noget medalje og healing. Så hvis I også kan se, så har vi hvis I ser på mappet, så har man medaljen hen lige der er på taget, det var lige det. Altså. Oh my god, jeg er bare død. Jeg kan bare ikke gå for det. Jeg kan bare ikke gå for det. Nej, jeg kommer endnu med medaljen. Jeg kan bare ikke gå for det. Mikkel, du kan godt.
jeg faktisk ikke. Jeg kender bare ikke. Nej. Jeg skal... Altså... Jeg er ikke særlig gammel. Jeg er kun 12 år. Og så... nej, jeg er ikke 12 år. Ja, og jeg skal slukke nu, så det var det for den her video. Vi er ikke det. Så ses i næste video.